into my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I denne uge har jeg fået besøg af en anden østjyde. Han er også tv-vært, ligesom jeg her på Kanal Østjylland. Han sender dog ikke her på Østjysk TV, men fra vores kollegaer på Silkeborg Lokal TV. Hans navn er Jørgen Bertelsen, han har en stor drøm om at gå hen og blive mere berømt. Altså mere berømt end bare de mennesker i Silkeborg omegn eller her i Østjylland kender ham. Han vil gerne have hele Danmark, ja måske endda hele verden skal lære ham at kende. Og jeg skal selvfølgelig have en lille snak med ham om, hvorfor pokker blive berømt, hvorfor er det så vigtigt. Og Jørgen, velkommen til, og tak fordi du vil være med her i studiet. Jamen tak for det, Stig. Tak for det. Men det er jo næsten naturligt, du vil være med her i studiet, for du har en drøm om at blive berømt, og vejen til berømmelse går jo ofte igennem enten tv eller radio eller aviser og andre medier. Hvorfor er det så vigtigt for dig, Jørgen, at blive berømt? Jamen det er jo fordi, altså nu er jeg jo 47 år. Der er kun 3 år til 50, og du kan også se, det begynder at nærme sig lidt, og man skal jo også helst nå at få et gennembrud, inden man når for højt op i alderen. Ikke? Så det er nu, at jeg vil give den gas, og ja, det er sådan set derfor, at alderen den begynder jo at trykke lidt. Men hvorfor er det vigtigt at være berømt, inden du bliver 50? Man kan vel godt gå ind og blive berømt, efter man er fyldt 50? Jamen, det kan man sagtens. Det kan man sagtens. Det er der også mange, der har gjort. Det er slet ikke det. Men det er jo måske fordi, at man tænker, at det er jo den der drivfaktor, der er, kan man sige, inden man bliver 50. Og det er altid sagt, når man er okay, jeg skal have det store gennembrud, inden jeg bliver 50. Ikke? Og det er det der med, at det skal ikke forstås på den måde, at jeg vil være berømt, fordi folk de skal have mine autografer og alt det der. Ikke? Også det er selvfølgelig fint nok, slet ikke det. Men det er jo det der med, jo mere kendt du bliver, jo flere døre åbner sig til nogle andre ting i medieverdenen. Og så håber jeg selvfølgelig på til sidst, at man kunne komme til at leve af den her medieverden, fordi den har jeg altid været fascineret af. Så du kan få en fast løn hver måned, så det er ikke fordi, du skal tjene millioner på hver gang? Nej. Det er bare det, jeg kan leve af. Det vil jeg være rigtig glad for. Fordi så kan man stoppe om morgenen, man kan lave det, man elsker. Ikke også? Og det er generelt medieverdenen. Altså, jeg elsker jo at være tv-vært. Jeg elsker også lidt med musik, ikke fordi jeg er den store sanger, men jeg synes, det er sjovt at lave musik også. Så har jeg også gået lidt over sådan at være lidt skuespiller, hvor man kan sige, at jeg laver lidt nogle skits og så videre. Ikke? Lidt komiker. Ja, lidt komiker, fordi jeg elsker jo humor, ikke? Så humor skal der til. Det synes jeg, det er ret vigtigt for ens liv, at man har noget humor. Og de ting skal vi selvfølgelig snakke lidt mere om her senere i programmet også. Mm. Der er mange, der vil tro, at når nu man laver tv hver uge, tror jeg, der er du på i Silkeborg, så bør man da i hvert fald tjene en pæn skilling. Men sådan er det jo altså ikke inden for lokal tv. Der skal du altså op på de store kanaler, for at du ligesom får noget for det. Altså, jeg har jo lavet tv i 7 år. Helt frivillig, så jeg har aldrig set en krone på det. Så, og det er klart, man vil også gerne lidt videre, ikke, på et eller andet tidspunkt. Men det er jo en god måde at få startet op, man får sit navn ud, folk begynder at kende en, og så man måske kunne bruges til noget andet i medieverdenen på et eller andet tidspunkt. Ikke? Og det er jo sådan ligesom min strategi, det der med at blive mere og mere kendt, fordi så kommer der nogle flere tilbud. Det er i hvert fald det, jeg håber på. Og det giver vel også noget mere erfaring, når det kommer til det her med at skulle lave tv? Ja, jamen selvfølgelig. Man får erfaring hele tiden. Ikke? Også, jo flere år man har lavet det, jo større erfaring får man. Sådan, det hænger jo sammen med alting, kan man sige. Hvordan vil du så bære dig ad med at gå hen og blive berømt, så du kan komme til at leve af det? Jamen altså, jeg har jo... Ja, det er jo faktisk ret svært, kan man sige. For det er svært at regne den ud, ikke? Men det er jo noget med, at man skal kende de rigtige mennesker. Ikke også? Fordi de baner jo tit vejen og så videre, ikke? Så selvom jeg har en stor kontaktflade, og jeg kender rigtig mange både kendte mennesker, ukendte mennesker og så videre, også i mediebranchen og så videre, jamen altså, så er det jo ikke sådan, at folk de står og banker på min dør hver eneste uge og siger, du skal lige være med i det og det og det og det, ikke? Nej, sådan er det jo desværre, ikke? Det er selvfølgelig blevet lidt mere, ikke? Men igen stadigvæk på frivillig basis og sådan nogle ting, ikke? Men det kunne jo være fedt, at man ligesom fik nogle kroner for det også, og man kunne sige, okay, nu har jeg i hvert fald til huslejen og så videre, på den måde, og til sidst få noget overskud, ikke? Så det kunne være ret fedt. Men Jørgen, du har gjort mange ting for at se, om du kunne blive kendt, eller i hvert fald for at gøre et eller andet. Du har indspillet musik og lavet musikvideoer. Ja. Du har begyndt at lave de her sketches med pizzapiger og de andre, som vi også super kan snakke med senere. Tricks, ja. Er det alt sammen elementer, der skal være med til at gøre dig kendt, eller har du en masterplan for, hvordan du bliver kendt? Man skal jo være kendt for et eller andet. Ja. Altså,
jeg vil selvfølgelig gerne være kendt for tv-vært, fordi det har jeg jo altid synes, det var sjovt, og så, det har også været ligesom min start af karrieren, ikke? Men de andre ting er jo sådan ligesom kommet ind sådan fra siden af, kan man sige. Så begyndte jeg at lave musik, fordi at jeg mødte en producer, Henrik Skriver, ikke også? Så har jeg så senere hen fået en anden producer, Kim Hemdorf. Og så har jeg så tænkt, men jeg elsker jo humor, ikke? Og jeg synes jo bare, det der med humor, det er jo sjovt, ikke? Og nu er jeg ikke sådan selvhøjtidelig, så jeg tænker, man skal også passe på ikke at blive til grin, for det er der så mange mennesker, der går og tænker på, at man skal træde varsom og sådan noget. Men så bliver alting bare mega kedeligt, ikke også? Og så tænker jeg, jamen altså, jeg er da lidt ligeglad med, hvad folk de synes, at det er et fjols eller lidt eller andet. Det må de jo selv om, ikke også? Så jeg tænker bare, men jeg laver nogle skets, så hvis folk synes, det er sjovt, jamen så synes de, det er sjovt, og synes de ikke, det er sjovt, men så er du ikke noget at gøre ved det, vel? Men altså, så har man det godt et eller andet. Jeg synes jo selv, det er meget hyggeligt, og så får man øvet sig lidt i at være skuespiller samtidig med. Så det er sådan set... Det, jeg sådan har gjort lidt her på det sidste, det er at smide nogle sketser ud på nettet. Men okay, visninger, det er det så ikke sådan sindssygt meget af, men en lille smule, og jeg får da også lidt respons tilbage fra folk, der faktisk synes, det er ret sjovt, ikke? Så det er jo fint nok. Så har man da i hvert fald glædet dem i det mindste, ikke? Hej, det er Tuber Thomas Riksager. Nu er det der med at være teenager, sådan noget, det er altid vanvittigt, altså det er ikke til for nogen, de ting, ikke også. Men selv man blev voksen, og jeg sidder for eksempel her sammen med sangeren Nicke Feldt, og han har garanteret også nogle problemer. Hvad er dit problem, Nicke? Ja, mit problem det er jo nogle gange, når jeg er ude at spille, så springer min strenge på gitaren. Nå, men det er jo så godt, at Tuber Thomas Riksager lige kom forbi her, fordi jeg kan så bare sige til dig, når du så er ude at spille, ikke, og så kan du bare lige råbe til en af pigerne ude blandt publikum, ikke? Har du ikke lige en gæk-streng, jeg kan love? Er det ikke lige streng nok? Nej, jeg tror godt, det kan gå. Okay. Og jeg vil lige være nødt til at sige, at hør din mor og far det, ikke? Så vil de sige, det er godt, min søn. Det er virkelig godt gået, det der. Altså, de bliver simpelthen så glade, at jeg tror, du får 10 jankebarer til weekend. Jamen, det må jeg prøve. Ja. Men er det de her ting, de her sketches, er det de her sange, er det det, der skal gøre dig berømt, så du kan komme til at leve af det? Man har jo et glimrende eksempel på Chili Claus, der begyndte at lave nogle små videoer, hvor folk skulle spise chili, og mig bekendt, så tror jeg, det var lidt inspireret fra udlandet, hvor der også er andre, der har lavet tilsvarende videoer. Og det var jo faktisk i mit program, han spiste chili for første gang sammen med en tv-vært, ikke? Men blev du berømt af det så? Altså, jeg tror da nok, at der var i hvert fald mange, der så klippet, ikke? Altså, den er i hvert fald over 60.000 på YouTube, så der er der i hvert fald mange, der har set det jo. Er det takket, hvad han blev berømt senere hen? Det er jeg sikker på, at det er på grund af mig. Ja. Men man kan sige, det er jo sådan at gøre en eller anden ting, der er en lille smule skør, en ting, der er anderledes, en lidt skæv vinkel. Og det er selvfølgelig en måde, man kan blive berømt på. Men der er også en anden måde, man kan blive berømt på, det er jo ved at deltage i forskellige reality shows. Der er tv-kamera flyttet hjem til dig og fruen og filme jer 24-7. Det var jo en måde også at blive kendt på. Er det en overvejelse, du har gjort der? Nej, det er fordi... Den er min kone altså ikke med på. Det må jeg så sige, og det forstår jeg også udmærket godt. Altså i sit private hjem, det er måske ikke lige det fedeste valg. Så det er i hvert fald lidt udelukket, kan man sige. Men altså realitetsprogrammer, jo, det er vejen frem, som Mick Peck han også sagde til mig. Det var en af de gode råd. Mick Peck, det er sangeren. Ja, sangeren, vi snakker om her, som har mange års erfaring i showbiz, og han ved trods alt, hvad han snakker om. Og der kan man vel nogen sige, at det var også en af de råd, han gav mig. Det var det der med, at det er godt at være med i sådan nogle reality-programmer. Det er en af de ting i dag. Men også det der med at lægge nogle videoer ud på nettet, som jeg faktisk gør. Altså, jeg gjorde faktisk mange af de ting i forvejen, som han egentlig sagde. Men som han også sagde, det gør heller ikke, når du får endnu mere kant. Så er det jo så bare et spørgsmål, hvad er det for en kant, jeg skal have, ikke? Og i de 7 år, du har lavet tv, der har du jo trods alt også haft fornøjelsen af at komme på nogle af de store kanaler. Jeg kan huske et eller andet med, at P3 faktisk... jeg kan ikke huske, hvis de er lydklip fra nogle af dine tv-programmer. Ja, igennem næsten et halvår, der var der lydklip næsten gang ugen, ikke? Så det er rigtig mange gange, de har. Og de arbejder jo nærmest for at få et gennembrud, fordi de synes, det var synd, at der ikke var nok, der så, kan man sige, efter deres mening, ikke? Så der har jeg været meget, og også efterfølgende... Og du blev inviteret i P3-studiet, så vidt jeg husker, hvor du mødte... Ole Henriksen. Ja. Mr. Cremekonge. Ja, fordi som de sagde på P3, så Ole Henriksen, han er jo livsglæden selv i Danmark. Altså, der er nok ikke rigtig nogen, der kan opnå det, vel. Men Jørgen Berlsen, han var Ole Henriksen light. Det er fordi, jeg glemte Kim Schumacher. Det er jo han, jeg foretrækker og sammenligner dig lidt med. Ja, det er rigtigt. Men det gav ikke nogen berømmelse, eller...
Jamen altså, selvfølgelig har det jo, navnet har jo smittet af, og jeg har jo også et meget specielt fornavn, kan man sige, ikke også? Altså, det er jo et navn, som jeg er blevet, hvad kan vi sige, det er jo et opfundet navn, som min far har opfundet, og man skulle søge tilladelse til at få, ikke? Altså Jein Bertelsen? Ja, altså Jein, ikke? Bertelsen fandtes jo i forvejen, men ikke Jein i hvert fald. Der var noget, der hed Jein og Jaris og så videre, ikke? Men ikke Jarin med inde på. Udtales det Jarin eller Jarin? Det er bare Jein. Altså, det bestemmer man selvfølgelig selv, hvor man ligger trykket, ikke? Men altså, det er bare Jarin efter min mening, ikke? Altså, det... Men hvordan kunne det være, at du skulle have navnet Jarin? Det var fordi, at der var en eller anden i slutten af 60'erne, der en dreng, der gjorde et eller andet helteagtigt. Jeg kan ikke lige huske, at han reddede en eller anden eller sådan noget, ikke? Og han hed Jari, og så begyndte min far at sidde og bækse lidt med det navn her, og så tænkte jeg, hvad kan vi lave det til, ikke? Han ville have sin egen helt. Ja, det ville han, fordi nu kan man vel ordentligt sige, at mine søskende har jo almindelige navne som Kurt, Ole og mig, var det ikke? Så der var jo mig, der skilte mig helt ud med mit navn, og det var jo nok også fordi, at jamen, han er lidt speciel, ham der Jein der, ikke? Så det vidste min far jo åbenbart allerede, ja, næsten, inden du kom til verden. Inden jeg kom til verden, ikke? Så det er han jo ret i. Og det er også fint at have et specielt navn, fordi så bliver man ikke sådan sammenlignet med andre. Så første kryds kan sættes på kalenderen. Ja. Du har et navn helt for dig selv. Ja. Der er ikke andre, der hedder Jein Bertelsen. Faktisk er der ikke andre, der hedder Jein Bertelsen i hele verden. Der er nogen, der hedder Jein, men ikke Jein Bertelsen. Så vidt jeg ved i hvert fald. Så der er du en ener? Ja, der er en ener. Ja. Og tilbage til det her med at blive berømt. Du har jo også haft fornøjelsen af at blive omtalt i Natholdet. Ja, Natholdet faktisk to gange, og det er ikke mere end et års tid siden sidst. Og det var i forbindelse med Chile Claus. De kiggede tilbage, hvornår startede hans karriere, hvornår bød han den første tv-vært på det her, den her Chile, ikke også? Og det var i mit program. Dengang der hed han så Claus Wonderhit. Det var den figur, han var dengang. Så han er ikke helt gået over til Chile Claus, vel? Men det var sådan der han startede, kan man sige. Og han havde selv glemt, han havde medvirket i det. Jeg så nemlig det Natholdet, ja, den dag, ja, selvom jeg ser så lidt fjernsyn selv. Jeg så lige Natholdet den dag, og Claus Pilgaard, som han jo hedder i virkeligheden, ja, han sagde, jeg kunne ikke engang huske det faktisk. Nej. Og du var ikke synderligt påvirket af den chili, så det var ikke så virkningsfuldt for ham dengang. Ej. Han er blevet bedre til det senere hen. Altså, nu var det jo en ting, Claus han ikke vidste, og det var jo selvfølgelig også, han kunne ikke vide, at jeg kan tåle ekstremt stærk mad, så derfor var det ikke noget, der påvirkede. Selvfølgelig kunne jeg da godt mærke, at det var stærkt, det var slet ikke det. Men det var ikke noget, jeg sådan gik under bordet over. Jeg synes, det var sjovt. Må vi vise et klip fra det her med Chili Claus i TV, ja, her? Så skal seerne selvfølgelig lige have lov til at se Jein Bertelsen sammen med Chili Claus. For det, jeg synes, der er sjovt i det her klip, det er faktisk, at Chili Claus sidder med tårer i øjnene. Jeg ved snart ikke, hvad det er, mens Jein Bertelsen sidder helt ubevirket og er klar til at snakke videre. Ja. Jamen altså, det var nemlig ret sjovt. Klippet kommer her. Det er jo dejligt. Ja, det er. Det er jo dejligt. Men er der ikke... Jeg synes, vi lige skulle tage et break. Undskyld lige afbrudt, Jein. Jamen, det gør ikke noget. Du er en rar fyr. Ja, tak. Men jeg har taget en plante med her, og jeg kan godt lige prøve at løfte den op, wow, så folk kan se den. Ja. Og det er en chiliplante, som jeg så... kan man lige prøve at vise den her, så folk kan se den her. Ja. Som jeg så som lille frø den 23. december sidste år. Nå. Og nu er den så blevet så stor her. Ja. Og jeg ved ikke, om kender du noget til chili? Ja. Jeg har spist en chili en gang. Men så kender du lidt mere. Jeg ved godt, du ved, hvad en chili er. Ja, altså men... det er jo noget krydderi jo. Ja, tak, krydderi, ja. Ja. Og det, der er med krydderi, chili, der er nogen, der er ikke så stærk, og så er der nogen, der er sindssygt stærk. Ja. Og dem rater man ligesom ind i nogle forskellige grader. Man kan gøre det med sådan nogle en skala. Jeg plejer at rate det inden for 1-10, hvor 1'eren det er sådan en rød peber, og 10'eren det er sådan en, der slår heste ihjel. Altså det er sådan en fuldstændig vanvittig chili. Og den her, det er en 8'er. Ud af 10? Ud af 10, ja. Claus, det og det, og det betyder altså, man kan sige, mange de kender den der, det hedder jalapenos. Ja. Og det er en 3'er. Og det er en 3'er? Det er en 3'er, ja. Så den her, der er en, som modnet her i weekenden, og her i morges, da jeg skulle til afsted, hvor jeg kom lidt for sent, der fandt jeg ud af, at den her, den er gul, og den er lige til at spise. Den er lige til at spise. Og jeg synes, vi skal prøve at smage den. Ej, har du virkelig tænkt dig, at jeg skal smage den også? Ja, selvfølgelig. Klart. Og jeg stiller lige her, og så tager jeg en saks med, og så klipper jeg den lige af. Og så nok tage den ned igen til så klipper jeg af. Bum, her har vi den. Og så har vi chilien her. Selve frugten her. Ja. Og så har jeg tænkt mig, at vi klipper den over, så tog du den ene halvdel, og jeg tog den anden halvdel. Okay. Et ruf. Jamen, tror du så, vi kan sige noget bag det? Ved jeg ikke. Så har vi selvfølgelig en af dine indslag, jo. Ja, så har vi et eller andet indslag. Nu kan vi lige have så, det lige over væk. Så kan vi se en af dem, når vi lige sidder og går. Og som sagt, dem, der så er kategori 9, det er sådan noget, der er habanero, det er sådan nogle rigtig grimme nogen, og så er der en kategori
der hedder 10, det er noget fuldstændig vanvittigt. Er det så noget med, at man skal på toilettet bagefter? Eller hvad? Nej, det skal du nok. På et eller andet tidspunkt skal du på toilettet. Det skal du. Og så må du selv vælge, hvad for en du vil have. Jamen, jeg tager bare og det vil anbefale, det er, at man tykker godt på den. Ja. Og så man får godt med mundvand, og så får man ned på lige. Hvis man ikke får skyllet munden med sin egen mundvand, så går det ged i det. Nå, så går det ged i det. Og så napper vi den her, kindtanden, altså, og så tykker vi godt, og så hygger vi os bagefter. Ja, det tror jeg. Jamen, en hot lemon. Ja. Stykke 8. Okay. Det var ikke så slemt, Claus. Jeg tror, det var værre. Det tror jeg også. Det er faktisk ikke så slemt. Nej. Det smager faktisk rigtig godt, vil jeg sige. Ja. Det er faktisk god. Det var god i egen. Når man vil tage vand til, så bliver det værre. Ja, så bliver det værre, men det hjælper lidt køler alligevel. Altså, jeg kan godt mærke, at det brænder lidt ned gennem halsen. Kan du det? Kan du? Ja, det kan jeg godt. Også faktisk lidt i maven, faktisk. Den er god, den er ligesom, den vokser lidt. Ja. Men det, jeg synes, at det er sådan udenbart, så ser det ud til, at det er dig, det er værst. Jeg vil så sige, jeg tror, at jeg fik hovedet, kan man sige, hvor du fik nok mere hårdt. Det er altså en dårlig undskyld, det der er klart. Altså min er jo lige så stærk som din. Vi skal snakke om den. Du er bare ikke så hærdet som mig. Det er jeg højst sandsynligt ikke. Claus, jeg kunne godt tænke mig at se en af de der små klip. Ja, jeg skal. Du har lavet nogle små klip, ja. hvor du underholder lidt sammen med, med dine makker. Ja. Og det er sådan nogle små, sjove klip. Hvad er det nu, de hedder? Der er nogen, der hedder Vagterne, og så har jeg lavet noget. Jeg har lavet alle mulige forskellige egne. Mm. Og den kommer også lidt ud i ørerne, kan jeg mærke. Nå. Jeg synes faktisk, det er lidt slemt, Claus. Men så har jeg nok fået fat i den. Du bliver den. Ej, de er altså lige stærke ud. Den ene og den anden. Jeg var god. Jeg var glad for den. Ja. Jamen, skal vi prøve at se så et klip, så? Synes, skal, indtil du kommer sådan ligesom ovenpå. For jeg kan godt se, at det tager lidt hårdt på dig, den her plant, du har taget med ind til os. Jamen, super serien. Så må vi lige se et lille klip her ind til Claus Wonderhits, han kommer til sig selv, og det tog lidt hårdere på ham, end han sådan lige havde regnet med, kan jeg se. God fornøjelse! Og så sidder serien derude og tænker, efter at have set dig sammen med Chili Claus, jamen der er vejen til Jørgen Bertelsens berømmelse jo allerede banet. Hvorfor blev du ikke berømt herefter? Både Natholdet og Chili Claus og P3. Jeg vil sige, det er meget svært at få et gennembrud i dag. Og det er jo fordi medieverdenen er blevet så stor. Det var jo noget andet af dem, der startede i sin tid for 30 år, 40 år siden. Der fandtes kun én kanal. Når man var på den, jamen, så var man jo nærmest berømt fra starten, for der var jo næsten ingen mennesker i fjernsynet. Så når de slog over på Kanal 1, og der var ikke andet at vælge mellem Danmarks Radio, jamen så var det jo de mennesker, de så. Og det var jo nemt at få berømmelsen dengang, kan man sige. Ikke? I dag der er jo tonsvis af tv-programmer, radioprogrammer, alt muligt på nettet, du kan se. Så det kræver sindssygt meget at slå igennem i dag. Og det er jo ikke fordi, jeg har gjort mange af de rigtige ting, kan man sige, ud fra hvad de kloge de siger. Men det er bare noget med at blive ved og ved og ved og ved. Og så mangler jeg selvfølgelig lige det sidste, det er, at jeg skal op på de helt store kanaler. Og det skal selvfølgelig også være en af de her chefer, som godt kan tåle noget, en person, der er lidt anderledes, hvor man ikke decideret har en retningslinje præcis, hvordan en tv-vært skal være, eller sådan et eller andet. Ikke? Ja, men er det ikke også det der med at anderledes? Fordi at hvis vi kigger tilbage i tiden, så mange af dem, der går hen og bliver kendte, har jo været anderledes. Elvis, han var jo en ener. Mm. Han var en enespænder igennem hele sin barndom. Han var lidt udenfor, og han var så tilpas anderledes i forhold til, hvordan man var, og hvordan man opførte sig dengang. Chili Claus havde fundet sit speciale i chilien ved at folk skulle sidde og spise og tykke det, og det synes folk var sjovt at kigge på. Linse Kessler, hun er god til at snakke om alle mulige ting og sager, som interesserer almindelige mennesker, og så har hun så et par ekstraordinære store, er det ikke briller, hun har, hvad pågår hun har? Det har hun i hvert fald noget, der er lidt større end hos så mange andre. Og det har jo ligesom været hendes speciale. Har du tænkt over, at for at blive berømt, så skal jeg altså finde mit eget speciale? Jeg skal måske ikke sprede mig så meget over pizzapiger og turbotorpen og hvad de så ellers hedder. Jeg skal have fundet mit speciale. Ja, jamen det får jeg faktisk også at vide, at man skal faktisk have sit speciale, ikke også? Men problemet er jo bare, at jeg har jo lyst til at lave flere ting, fordi jeg synes, det er sjovt med flere ting. Fordi jeg kan godt lide at lave de her ting, som jeg laver på nuværende tidspunkt, ikke også? Og det føler jeg, det er bare mig, det hele, ikke også? Så det er jo lidt svært at sige, nu tager jeg kun den del, ikke? Det er sådan lidt problematisk, kan man sige.
Så det er ikke fordi, du forsøger lidt frem og satser på en af de her tiltag, du har gjort, lige pludselig giver bolig? Jo, altså jeg forsøger også, at jeg smider en masse bolde op i luften, fordi som sagt, man skal smide en masse bolde op i luften, og så er der nogle få af dem, der bliver til noget, ikke? Så må man prøve lidt kræfter, og det er klart, at min skitser, det er jo også bare noget, jeg prøver kræfter med, så ser jeg, hvordan reagerer folk på det, ikke også? Og så må man jo se, ikke? Og hvis der ikke er nogen, der synes, det er sjovt, jamen så synes jeg i hvert fald selv, det er sjovt. Og man kan jo kigge eller lade være. Ja, det er jo det. Det er jo frit for, ikke? Det er jo noget, man skal bare forsøge sig frem. Og så må man se, lige pludselig et eller andet, så rammer man nåløjet med et eller andet, ikke? Men jeg mangler selvfølgelig bare det sidste skridt, det er det der med, at jeg skal op på de store kanaler. Og igen det der med, at det skal være nogle kanaler. Hvad med sennep, for eksempel? Nu, Chili Claus har succes med, at folk skal spise chili. Hvad med, at du så begyndte at kaste over forskellige typer sennep, faktisk, så du bliver kendt som sennepsjaren, for eksempel? Det kunne være en mulighed. Det er faktisk et godt påfund. Det er også stærkt, da du er godt klar stærke ting. Så tager du simpelthen sennepsstyrke orkan og sennepsstyrke tornado og hvad det selv er. Det kan faktisk godt være, at tage den til mig, Stig. Det er faktisk ret genialt. Så sidder du der med flere forskellige glas med sennep, og så skal man skal ikke nøjes med en teske. Man skal jo have en spiske fuld sennep, man lige propper indenbords, ikke? Nå, men altså, nu er det jo selvfølgelig lidt derhen. Så må man bare håbe, at Chili Claus ikke bliver fornærmet over det, fordi det er jo sådan lidt op. Jeg mener ikke, han har spist sennep. Nej, det har han så ikke. Så det kan næppe blive, og de der chilier har jeg i hvert fald set. Den type udsendelse har jeg set i USA, inden at der var nogen, der hed Chili Claus. Ja, han har bare ført det til Danmark, kan man sige. Det er jo det, man gør. Man viderefører, man opdager forskellige ting og sager, der er en trend et sted, og så tager man kasse over det. Det bringer mig frem til det næste spørgsmål. Mm. Har du prøvet at kigge på udlandet, USA eller andre lande, og sagt, er der en eller anden original, som jeg kan sammenligne mig med, original i ordets bedste forstand, som gør et eller andet, eller Chili Claus eller andre ting, og det kan være vidt forskellige ting, og lad mig tage det her til Danmark, og lad det være mig, der bliver kendt inden for det felt. Ja, ja. Det er jo der mange komikere i gamle dage, hvis vi tager Dirk Passer, ja, så rejste han jo meget til England for at finde inspiration til, at han skulle lave sin komik. Ligesom at, når man laver kloven, så ved jeg, at Kasper Christensen og Frank Hvam, de også drager til USA, og igennem årene, når de har lavet de forskellige shows i TV, har de jo skillet meget til amerikanske shows og hentet lidt inspiration derfra. Jamen det er rigtigt. Altså det er ikke en dum idé. Det er det ikke. Men jeg må tilstå, jeg har ikke gjort ret meget i det. Det må jeg så sige. Og det er jo nok fordi det der med, at jeg kan godt lide at finde et eller andet selv, og det er ikke ved, at det er et kopi af et eller andet. Alt her i verden er en kopi af et eller andet. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Det er altid noget, der finder inspiration fra andre ting af, og så starter det op. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Men altså det er muligt, at jeg skulle begynde på det også. Altså der er mange muligheder, kan man sige. Man kalder Elvis for en original, men han var jo influeret af bluesmusikken, den musik, som de sorte lavede i sydstaterne dengang. Og sådan er det jo hele vejen igennem. Man er alle sammen inspireret af forskellige. Så det kunne måske være vejen frem for dig til at gå hen og blive kendt for noget specielt. Hvis man nu tager kendte mennesker, så er det netop det der med, at hvis jeg siger Michael Laudrup, hvad er han kendt for? Ja, fodbold. Okay. Ja. Hvis jeg nu siger Mads Mikkelsen? Jamen, det er jo skuespiller. Hvis jeg siger Pernille Højmark? Jamen det er jo, hun er jo sangerinde, men hun er jo også noget fra Vild med Dans, kan det passe, eller et eller andet. Hun har været med i nogle talk, et eller andet program også. Pernille Højmark er jo først og fremmest skuespillerinde, der senere han begyndte at synge. Men hun er jo kendt for i hvert fald det her med skuespiller. Hun er også en original i ordets bedste forstand, og hun er jo et herligt og skønt menneske. Vi ved med det samme, hvilken kategori vi skal prøve folk i, når vi nævner nogle af de her. Måske lige Pernille Højmark var lidt tricky, men, men det der med at finde en helt rigtig kategori. Hvis vi kigger på, der er en eller anden, der hedder Gustav fra Reality TV. Ja, jeg ser han er faktisk den højeste betalte reality-stjerne. Og hvor var det, han blev kendt henad? Jamen det er jo også de der... Hvad medvirker han i? Kan det passe, det er sådan noget... Jeg tør faktisk ikke at sige det, fordi jeg har jo ikke fulgt helt så meget med i de der programmer. Det kan være, der var Paradise Hotel eller For Lækker til Love, tror jeg faktisk, måske. Måske, ja. Eller var der ikke også noget Big Brother i gamle dage og sådan noget? Jo, men det er måske før hans tid. Men under alle omstændigheder, så har de nogle specialheder og egenskaber, der gør, at de skiller sig ud. Fordi der er jo mange af dem, der medvirker i reality-tv, som vi overhovedet ikke kan huske, ganske enkelt, fordi de er alt for ordinære og ligner os andre alt for meget. Yeah. Hvad er det, der gør, at Jarin Bertelsen skinner sig ud? Hvad er det, der gør, at du er anderledes end mig, eller mange af de andre mennesker, der render rundt i Silkeborg? Jamen altså, jeg tænker jo tit på en anden måde, og jeg har jo... Men hvordan kan vi sige det? Jamen, det er fordi, jeg kan finde på de mest tossede ting. For eksempel pizza, bier. Og jeg tænker også, at for eksempel, jeg har også lavet...
tv-programmer, hvor jeg startede med at sige wow og wow, ikke også, som det allerførste sætning. Ikke? Men det var jo ikke noget, du havde sagt. Du sagde, at du ikke ville være en kopi, og når du siger wow, wow, og den måde, du starter op i din tv-program på. Ja. Nu kommer sandheden fra dagen derude. Ja. Kære tv-seer, hvad den hedder, Silkeborg Lokal TV på Kanal Østjern, her kommer afsløringen om Jørgen Berthelsen. For hvor var det, Jørgen Berthelsen fik sin inspiration fra, da han sagde, prøv lige at tage den gang, hvad er det, du siger på wow og wow. Vi tager lige igen, jeg snakker lidt ind i. Vi skal lige have sådan en ordentlig... Ja, sådan, wow! Eller, wow! Som den første sætning i... Og hvad siger du så bagefter? Ja, velkommen til alle jer super seje seere, eller sådan et eller andet, ikke? Ja. Og hvor er det, du har den inspiration fra? Du er jo så, gammel DJ, som der er mange, der ikke er klar over. Ja. Og der var jo i gamle dage en DJ, der desværre døde i en alt for ung alder af AIDS, som jo havde en lige nøjagtig... Denne her fremgangsmåde, når han skulle præsentere sit program. Hans navn var, eller? Kim Schumacher. Det er nemlig rigtigt. Ja, og det må da være ham, du har lavet dig inspirere af, for han var jo nøjagtig på samme måde, som når du introducerede dine programmer. Jeg har meget efter det, ikke også? Fordi jeg synes, det var en fascinerende måde, han gjorde det på. Han gjorde det nemlig på en anderledes måde, som man ikke rigtig har set før. Og det er rigtigt, jeg inspirerede meget af ham, fordi jeg synes, det var topprofessionelt, og den måde, han gjorde det på. Men decideret wow eller wow til at starte med, det kan jeg så ikke lige mindes, jeg har hørt ham sige. Men han har sagt så mange andre fantastiske ting, ikke også? Wow, der er jo alle jer fantastiske mennesker. Jeg har et budskab til alle jer, som glemmer at leve livet og måske tvivler på jer selv. Tro på det, du kan og vil med dit liv, uanset hvad andre mener om det. Lad ikke andre styre dig, for du kender bedst din egen vej. At vågne op til en ny dag, ja, det er altid godt. Man skal lytte til sit hjerte og finde sit spot. Tro på dig selv og på alt det du gør. Livet er hvad du gør den til og hvad du tør. Følg dine drømme, for dig er det godt. Livet har mange veje, men går aldrig hvor det er småt. Mærk efter i dig selv og find ud af hvor du er god. Derefter vil du med sikkerhed finde en indre ro. Du skal vise alle, at du har både styrke og kant. Ja, så vil de fleste mennesker se, at det er sandt. En dag kan du gøre lige, hvad du vil. Fornyd livet og alt, hvad du gør den selv. Det har været en stor fornøjelse at snakke med dig igen. Det har været fornøjeligt at høre om dine bestræbelser på at gå ind og blive kendt og berømt. Og vi kunne snakke meget, meget mere om det. Ja. Men der er ikke mere tid i programmet i dag. Ah, men, ja. Men hvad siger du til at vende tilbage igen næste uge? Jamen, det vil være super fedt. Jeg er altid meget, meget bæret over at komme med i programmet. Du må starte bilen op igen fra Silkeborg til Randers. Der er jo heldigvis ikke så langt. Nej. Jamen så aftaler vi. Vi ses igen næste uge. Tak for det. Det gør vi. Og dermed er vi nået frem til vejs ende af Welcome to My World. Vi når ikke mere, men jeg vil gerne takke jer, fordi jeg har siddet og kigget med. Og på den måde været med til at gøre jegen en anelse mere kendt, end han i forvejen er. Vi håber at se jer alle sammen tilbage igen i næste uge, når jegen fortæller lidt videre omkring det med at blive kendt og hans bestræbelser derpå. Welcome to my world.